Det er kanonhårdt for eleven at øve det her, fordi når man ligger nede på jorden, som I nok selv ved, så bruger man masser af muskler i ryggen. Så når I øver det, så er det meget, meget korte sekvenser, måske 10-20 sekunder max, hvor eleven ligger i boksposition. Og så får dem til at slappe helt af igen, bare lægge sig ned på underlaget, slappe helt af, og så op og prøve igen. Og gør det måske 20 gange eller sådan noget, så er I helt sikre på, at eleven kan lægge sig i en perfekt boksposition hver gang. Det vinder sig selv hjem mange gange, at I øver det ordentligt. Det var den måde, man så det på fra siden. Altså hele den her nede fra fødderne og op til kroppen. Vi har en detalje mere, som ofte kan volde problemer for eleverne, og det er afstand mellem knæene. Jeg skal se, om I kan se her. Vi vil gerne have, at afstand mellem knæene cirka er skulderspredte. Og det vi ofte ser, det er, at eleverne spreder den for meget, og I kan prøve at få eleven til at stille sig med så spredt et ben som overhovedet muligt, og så prøve at sveje, og så prøve at stille sig med almindelig, altså skulderspredte mellem knæene, og så prøve at sveje, og så se, hvad der er nemmest. Og I kan så lige prøve det, hvis I det mindste er i tvivl. Men få eleven til det, og så aftale et signal, der ser sådan her ud, for at samle knæene. Vi har aldrig oplevet elever, der skal sprede knæene. Men skulderspredte mellem knæene, det er rigtig godt. Når I har øvet det et stykke tid med bokspositionen, så det næste, der sker i det frie fald, det er jo observationscirklen. Og det vi gerne vil have eleven gør, det er at orientere sig, hvad er min heading, hvordan vender jeg i luften. Specielt er der blåt over mig og grønt under mig, eller er det omvendt. Ja, nede i Dubai er det nok blåt over og brunt nedenunder. Det er den første del, så heading, og så læs højde på den måde, vi har kigget på tidligere, altså hvor eleven bare drejer hånden og drejer hovedet, og ikke mere end det. Læser højdemåleren og råber højden ud under venstre arm, altså der hvor højdemåleren sidder på, under venstre arm, råber 12.000 fod. Når eleven har råbt det ud, skal eleven vente på et OK fra den instruktør, der er ude under armen. Det er et fokuspunkt, at eleven venter der. Man ser ofte elever, der er en smule stresset, at de har travlt med at komme videre. Men de skal vente på OK fra instruktøren. Og grund til, at de skal vente på OK, er, at instruktøren måske har nogle andre håndtegnskorrektioner til eleven. Så efter OK melder eleven den samme højde, som de læste første gang, ud under højre arm. 12.000 fod, og instruktøren på højre side gør eksakt det samme. Altså lige tjekker, at eleven ligger godt og slutter med et OK. Det er lige præcis her, I som instruktør har den fordel, at I har tænkt rigtig meget over, hvordan boks ser ud, så I er rigtig hurtige til lige at se nede fra fødderne. Ligger fødderne rigtigt, underbenene rigtigt, svejer rigtigt, arme rigtigt og hovedet rigtigt. Og så kan give OK'et med det samme, eller I ved præcis, hvad der skal korrigeres. Korrigere selvfølgelig den rækkefølge, der er vigtigst. Så for eksempel, hvis eleven ikke svejer, så giv dem et svejtegn. I øvrigt, som jeg også skal komme tilbage til, så er et svejtegn, det ser sådan her ud, men det kan også godt være, at I banker den bag i, for at få den til at presse hoften længere fremad. Og det skal I endelig øve med eleven også, at der er forskellige måder at vise svej på. Vi skal nok komme tilbage til håndsignaler senere. Efter observationscirklen, hvor et fokuspunkt er, at de venter på OK fra først den ene side, og når de er meldt til højre side, også venter på OK derfra. Så er eleven kommet til de øvelser, der er specifikke for level 1. Og det level 1 går jo egentlig ud på, at man skal prøve at være i frit fald for første gang, og man skal prøve at trække sin faldskærm. Og det at prøve at trække sin faldskærm, kalder vi jo dummy-træk. Nu er det jo sådan, det er specifikt for udtrækssystemet, hvordan eleven sådan mentalt skal forberede sig på dummy-trækket. Men generelt så består et dummy-træk jo af, at eleven siger, svej, ræk og mærker efter, så de tager fat om håndtaget og kunne have trukket, men slipper det igen og træk tilbage igen. Og så
Som altid, så tjekker de højde efter hver øvelse. Så tjek højde. Okay. Og endnu dummy-træk, svej, ræk, værk efter, træk, højde. Så nu kører det lige i den måde, jeg lige gerne skulle ende med at gøre det. Så hedder det svej, ræk, værk efter, træk, højde. Svej, ræk, træk, højde. Det er elevens remse hver gang. Når jeg siger det specifikt for udtrækssystemet, så er det fordi, at BUC, der er det vigtigt, at de ligesom visualiserer, at de smider pilotskærmen, og hvis det er fjerdebelastet pilotskærm, så skal de visualisere, at de beholder håndtaget. Når de laver dummy-træk, så siger vi svej, ræk, træk, svaret, fordi at vi vil være helt sikre på, at de svejer ordentligt, når de skal trække. Man kan sige, at det er nok der, det er allervigtigst, at de svejer godt. Derudover så læser de jo højde efter hver træk, og grunden til, at de gør det, det er fordi, at vi vil have, at de låser fast på højdemåleren i 6.000 fod. Der stopper alt arbejdet. Utrolig vigtigt, at de selv stopper med at arbejde, og det betyder, at hvis de har lavet et dummy-træk, og højden er på 6.000 fod, så stopper de med at lave dummy-træk der. Det er meget vigtigere at trække i den rigtige højde, end det er at nå alle sine øvelser. Så er vi nemlig kommet ned til trækket. Hvis nu de har lavet 3 dummy-træk, og de stadigvæk er i god højde over 6.000 fod, så skal de bare tjekke højdemåleren hver 3. til 5. sekund, og ellers bare nyde turen ned. Når de kommer i 6.000 fod, ser det sådan her ud. Hold øje med højdemåleren i 6.000 fod. Lige når den står på 5.500 fod, så siger de 5, 5, svej, ræk og træk. Det øver I også med eleven. Det sidste, at de holder øje med højdemåleren i 6.000 fod, vinker af og trækker i 5.500 og trækker på den rigtige måde selvfølgelig. Der findes sådan en special højdemåler her, som er sådan en med i det omvendte ur i, så den kan tælle ned, så man kan bruge den til at øve ned på jorden. Sådan en kan man bruge, ellers så går det også fint bare med en almindelig højdemåler. Faktisk så laver Larsen og Brugsgaard jo også Altitrain, hvor man kan gøre det samme som den her. Men det er vigtigt at få øvet det, at de låser fast på højdemåleren og vinker af i 5.500 fod og trækker på den måde, der nu passer til systemet. Hvis det er fjederbelastet pilotskærm, så når de har fat i håndtaget, så vil de gerne have, at de ligesom låser ekstra meget her i armmusklerne her, eller de muskler, der holder håndtaget fast. Når de laver det rigtige træk, så er I helt sikre på, at de tager håndtaget med ned hver gang. Helt sikkert, det er måske så meget sagt, men tilstræb, at de får håndtaget med ned hver gang. Hvis det er fjederbelastet pilotskærm. Hvis de springer med BUC, så vil de gerne have, at I får øvet nogle gange og smide pilotskærmen helt ud her, så svej, ræk, og lige præcis på træk, så når armen er ude strakt, så smider de pilotskærmen, og så op i boks igen. Okay, svej, ræk, træk, og så lav det rigtigt på trækket der. Det kan, specielt hvis man springer BUC, vil vi jo rigtig gerne have, at de smider pilotskærmen ud. Specielt det, at de ikke holder fast i den. Så derfor øve det nogle gange i virkeligheden. I kan sagtens bare tage pilotskærmen ned og lægge den under rækket, når de prøver at trække, og så give en lille smule modstand og lade den trække det 10 gange eller sådan noget, og så få smidt pilotskærmen ud. Hvis I ligger forholdsvis tæt på en eller anden væg eller sådan noget, så lad den smide den så langt ud som muligt, så de kan ramme et eller andet derude. Så I er helt sikre på, at de smider den. Det er vores skrækscenarie med at springe BUC, er jo, at eleven holder fast i pilotskærmen, i stedet for at smide den, så de egentlig har lavet en hestesko, et kort øjeblik i hvert fald, indtil I sørger for, at de får smidt den. Ja. Jo, der var lige en detalje omkring trækket, I skal have fokus på, og det er, så I gør det jo nok helt naturligt, når I siger svej, ræk, så læg mærke til, at min venstre arm her, den kører ind foran hovedet. Grunden til, at den gør det, det er jo, at vi skal være symmetriske i frit fald, altså så vi ikke vælter. En analogi kunne være, hvis man har en kran, der har ligesom 4 støttepunkter, og man fjerner det ene støttepunkt. Hvad sker der så? Ja, kranen vælter. Hvad tror du, der sker, hvis jeg bare fjerner det ene støttepunkt her? Ja, så vælter jeg. Derfor tager vi armen ind foran. Så have fokus på, at eleven tager armen med ind, når de laver træk.
Man kan også forestille sig, at der er en elastik imellem de to arme, så snart armen kører ned til træk, så følger den anden arm med. Så bare sikre jer, at eleven gør det. Det sidste omkring træk, jeg vil sige, er, at eleven kan have problemer med at finde håndtaget. Specielt når det er det rigtige træk. Selvom de har lavet 3 perfekte dummy-træk, kan der godt blive problemer, når de skal trække rigtigt. Selvfølgelig fordi de er en smule mere stresset og tænker, at nu er det bare vigtigt, at jeg får fat i håndtaget. Brief eleven i, at hvis de ikke rammer håndtaget rigtigt, så søg, hvis de rammer ballen for eksempel, så søg op til hjørnet af seletøjet, og så skal det nok være der. Øv det nogle gange, hvor de med vilje rammer forkert ned på jorden, og så lad dem selv finde håndtaget. Men brief dem også i, at hvis de i frit fald mærker, at I lægger jeres hånd oven på deres hånd, så gør I det for at hjælpe dem, så fører I hånden hen til håndtaget, så de fanger det noget hurtigere. Det er vigtigt at øve det nogle gange med dem, at hvis I tager hånden oven på deres hånd, så betyder det jo hjælpe dem, så skal de ikke stride imod. Så er der lige lidt til instruktøren her. Nogle gange kan man også godt briefe eleven i det, så de ved, hvad der sker. Når eleven trækker faldskærmen, så er det primære instruktør, det vil sige den, der ligger på håndtagssiden, der flyver væk, så snart eleven har, hvis det er VUC, smidt pilotskærmen, så stikker primærinstruktøren af. Hvis det er fjederbelastet pilotskærm, så stikker primærinstruktøren af, så snart håndtaget er trukket ud, så containeren åbner om bag på fjederne er ved at springe ud. Lige når håndtaget er trukket ud, stikker primærinstruktøren af. Og grunden til, at primærinstruktøren flyver med det samme, er at give mere luft til åbningsforløbet, og så ved sekundærinstruktøren, altså den, der ligger på ikke-håndtagssiden, at skærmen er trukket. En lille advarsel, når vi springer med VUC, er det ekstremt vigtigt, at primærinstruktøren ser, at pilotskærmen er smidt og ikke bare trukket herud, fordi hvis eleven holder fast i pilotskærmen, er det primærinstruktørens opgave at sørge for, at den bliver smidt. Nå, nu er primærinstruktøren smuttet, og så er sekundærinstruktøren tilbage. Sekundærinstruktørens opgave er at blive ved eleven og vente indtil, at han bliver rejst helt op i seletøjet og bliver nærmest trukket ud af hånden. Så det er sekundærinstruktørens opgave. Sekundærinstruktøren kan selvfølgelig hjælpe, hvis der er nogle små problemer lige her. Men den primære opgave er at sikre, at eleven er stabil hele vejen. Først derefter trækker sekundærinstruktøren væk. Lige så I ikke mentalt forbereder jer helt forkert til, når I springer med AFF Examiners som elever, så vil vi ikke have, at I holder hårdt fat i eleven til sidst, da vi har tænkt os at springe i almindelige sportsskærme, og I derfor nemt kan trække os til snoninger. Men det skal vi nok tage specifikt dernede, men når I springer med rigtige elever, så holder I altså fast i seletøjet, indtil eleven bliver trukket ud af hånden på jer.